Jakob Poulsen, et nederlag på 3-1 mod Randers FC i dag. Din umiddelbare reaktion på det? Det er selvfølgelig meget skuffet over. Det siger sig selv. Jeg synes, at vi spiller ikke ret godt på vores defensive omstillinger i dag, eller i hvert fald ikke på tre af dem, hvor vi laver nogle virkelig, virkelig store fejl, og det koster tre mål, og så må man sige, så er det svært at vinde fodboldkampe. Så er det jo for inden kamp i træk nu, at vi lukker tre mål ind. Hvad tænker du om defensiven her? Jamen, altså, det er jo det. Altså, jeg synes, man skal jo kigge på, hvordan opstår målene. Det er ikke godt nok at lukke tre mål ind. Det er der ikke nogen af os, der synes er den måde, vi skal spille på. Jeg synes, hvis du kigger på resten af kampen, ud over de tre situationer i dag, jamen så synes jeg jo faktisk, at vi har rigtig godt styr på det. Også rent defensivt. Det er jo ikke sådan, at Randers de vader af chancer, ud over dem, de scorer på. Så det er lidt forskellige faser, hvor vi ligesom skal kigge ind i det på. Og mod Brøndby, jamen der er vi under pres i virkelig, virkelig lang tid, men der indkasserer vi to mål til aller sidst i overtiden, efter en hektisk periode. Så det er lidt forskellige måder, tingene sker på. Overall, så er det selvfølgelig for dårligt at indkassere tre mål. Vi har rimelig godt styr på det, synes du selv. Kan du prøve at uddybe, hvad det er, du synes, der egentlig fungerer? Jamen, altså, vi starter med at komme bagud på en defensiv omstilling, hvor vi ikke er dygtige nok til at dække vores bagrum. Så derfor så arbejder vi at stille og roligt ind i kampen og får godt styr på bolden, får dem presset tilbage og får sådan nogle lige ved næsten chancer. Og så scorer vi endelig på en standard, og det ser godt ud, vi presser videre, og så giver vi endnu en standard eller endnu en omstilling væk, og så er vi lige pludselig bagud ved pausen, hvilket var fuldstændig unødvendigt. Anden halvleg, der bliver vi ved med at presse på, og jeg synes egentlig, at vi får flyttet spillet godt op på deres halvdel og får lagt et godt tryk på dem, og det bliver lidt mere rodet i anden halvleg, der er lidt flere spilstop, og det gør jo også, at vi ikke sådan rigtig for alvor får skabt de helt store chancer. Dog har vi en enkelt en på stolpen, ikke også fra Anu, som med lidt held var gået ind, og så ender det jo ligesom første halvleg endt, hvis man kan sige det sådan. Vi er for dårlige på en defensiv omstilling, og så løber de ned og scorer en gang til. Nu får du selv Bakanusige Mensa på banen her. I pausen kommer han ind i stedet for Renato Junior. Kan du prøve at fortælle lidt om årsagen til det? Jamen, Renato har fået et slag på lægen, som han ikke kunne spille videre med. Så det var en tvungen indskiftning. Jamen, jeg kan jo sige, at Manu, han synes, at han kom ind og gør det godt og knokler på. Så det var dejligt, at han kom ind og bidrog med en masse.